Velkommen til Ass-Jack. Vi har byttet om på Jackass, så det hedder Ass-Jack. Hallo, velkommen. Vi har byttet om på Jackass, så det hedder Ass-Jack. Og vi vil synge en sang, men først vil vi lige præsentere os selv. Det hedder Heine, og det der det er... Det er Pippi Hans. Hvad bliver du kaldt? Jeg bliver kaldt Pippi. Ja, tak. Det er Pippi og Heine. Også kaldt Pippi Hans. Er klar til en sang? Når jeg siger Ass-Jack. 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 Når jeg siger Ass-Jack. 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 Når jeg siger Ass-Jack. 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 Når vi siger Ass-Jack. Du Jack. Ass-Jack. Jack. Når jeg siger Ass-Jack. Ass-Jack. Jack. Ass-Jack. Ass-Jack. Det er tid til Ass-Jack igen. Ass-Jack igen. Jeg er Heine. Jeg er også Heine. Nej, jeg er Pippi. Hallo Via, det gælder ikke. Den her, den er Jens for langt. Den er Operation Rollespil. Vi har glemt sværene og alt det der, men alligevel. Så er vi... Ass-Jack. Det her det er Operation Vældig Kæmpe Træ. Som I nok kan se, så kan I nok gætte jer til, hvorfor træ det er. Ikke også? Skal vi gå i gang? Det er selvfølgelig Pip-Hans, og det er selvfølgelig Heine. Jeg er sgu Pip-Hans, han skal ikke sige noget om mere. Og det er Heine, det her. Nu går vi i gang. Nu går vi altså i gang. Så går vi i gang. Ass-Jack. Ass-Jack. Det er det her, vi skal smøre. Så er vi godt i gang. Det er det, vi er. Simpelthen noget. Så nu skal vi have det til den anden side, eller kan vi simpelthen ikke smadre? Åh, for helvede, ja. For helvede. En tørne, du. Helvede, det gør næste her. For helvede, hvor gør det næste her? Det gør sgu næste her. Kan I se, vi smager det? Vi gjorde det fuldstændig. Velkommen til Ass-Jack. Ja, det er Ass-Jack. Vi har byttet om på Jack, så nu hedder det Ass-Jack. Og det her, det er Operation Lugt til lort. Det her, det er hestelørt. Og jeg starter. Jeg er Heine, det er Pip-Hans. Ja, det er Pippi Hans. Jeg starter. Gør det. Nå, nu så er det min tur. Heldig skralder. Selvfølgelig. Ass-Jack. Så er vi her igen med i dag, og det her det er Operation Telefonfis. Men det er ikke sikkert, at vi kan få det til at virke. Men hvis vi kan, så er det rigtigt Ass-Jack. Nu skal I bare se her, det er Pip-Hans, der prøver. Så sidder Heine her og kigger imens og griner. Hvad så, Heine? Skru lige op, så vi andre også skal høre det. Og sluk, hvis der nu kommer noget. Ja, det er Johnny. Det er Ass-Jack, det her. Vi ses. Ass-Jack. Og det er jo, der står, hvad er det, han hedder? Jeg hedder Heine! Heine, og jeg er Pippi Hans. Og nu skal du se det vildeste træk i langt til noget. Så kommer det. Er du klar? Rød. Ass-Jack. Ass-Jack. Hold kæft! Sikkert Ass-Jack! Jeg er herovre også! Jeg kan finde mig rundt med noget, John! John, Ass-Jack! Er du klar? Ass-Jack! Det er det Ass-Jack. Det her Heine. Jeg kan næsten ikke trække... Jeg kan næsten ikke trække med, hvor jeg er. Det er Operation Snor Rundt, det her. Så lad os komme i gang nu. Det går rigtig næst, kan jeg lufte. Wow! Fuck, jeg skal det. Fuck, det gør næst. Er der
ved, at vi stopper det lort her. Jeg kan hjælpe jer her, Heine. Jeg hedder Heine, og jeg er Pipans. Og det er Pipans. Velkommen til os. Det her det er Operation Lejehuset. Og det der, det er Heine. Og jeg hedder Bibi Hansi. Og Ask Jack, det er faktisk oprindeligt fra Jackass. Man kan godt høre, at jeg har gået i skole i mange år. Ja, det kan man i hvert Ja, fald. det kan man godt. Nå, men skal vi gå i gang? Ja. Det her, jeg er lige ved at snyde Pippi Hansi. Ved du hvad? Det her, det er slet ikke Operation Legehus. Det er Operation Røv i Ho. Og ved I hvad? Nu vil jeg snyde ham. Så nu skal I kigge rigtig godt efter. Nu begynder vi. Pipans! Okay, Pippi Hansi, kom her. Lille. Det der, det er for ulækkert. Nej, hvad siger det så? Nej, Det er sådan en stor røv i hovedet. Ja, der kan være til, jeg ser. Det ser sgu fast. Kom, så må du i. Kom. Det er syre. Vi er færdige for den her gang. Ask Jack. Velkommen til Ask Jack. Det her, det er Operation Watson. Det er Heine. Og det jeg hedder Bibi Hansi. Og nu skal vi lave det første trick til dig. Så nu vil jeg lige bede dig om at træde lidt tilbage. Eller kan jeg med love dig for, at du bliver nakket af det her Ask-Jack-program. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg starter. Nej, skal vi ikke bare tælle til 5? Nej, jeg starter. Skal vi ikke Jeg starter. Okay. Så kommer jeg. Jeg kan lige finde ud af det. Nej, det er okay. Sådan mester vi kan det lort. Jamen, vi må lige lave det om. Så. Det er det. Smerte. I finder rundt tosset. I finder færre rundt tosset. I finder rundt tosset.